Vi skal tale om en af årets helt store danske film, ja. Magretter den første. Oh, yes. jo, med Trine Dyrholm i i uh, hovedrollen. Magretter den første. Hvad kender du til Margrethe den første? Øh, altså, der er sådan nogle støvede, støvede minder, der ligger nede i en kasse i, meget langt bagom i mit hoved, øh, som jeg har fået serveret i, jeg ved ikke, 4. eller 5. klasse eller sådan noget, hvor jeg fik historien om Margrethe den første. Så jeg er ikke helt sådan skarp i historien, men øh, det er heller ikke nødvendigvis synderlig vigtigt, at man er det, når man sætter sig ned og ser den Men det er jo vigtigt, fordi det er jo en kvindelig øh, karakter i dansk historie, som faktisk, som der ikke rigtig øh, er blevet lavet øh, noget over. Det det er altså, Der er kommet nogle bøger i de seneste år, og nu ja. kommer der så den første film. Og det er jo sådan i rækken af, at man ligesom har kigget lidt på nogle danske stærke ikoner. Vi har lige set en film om Karen Blixen med pakten, ja. ikke, der bliver arbejdet på en om to dit liv. Og nu får vi den her om den første dronning... I dansk historie. Og hun var jo fantastisk skikkelse, fordi hun var jo enormt magtfuld. Hun, øh, hun fik samlet under det, der hedder Kalmarunionen, fik hun jo faktisk samlet øh, Sverige, Norge og Danmark for første gang. Og der var fred i virkelig mange år under hendes styre. Men hun var jo ikke selv den direkte regent. Det var hun igennem, fordi det kunne øh, kvinder åbenbart ikke være. Det var hun jo igennem sin øh, adoptivsøn Erik. Ja og det er derfor at det er at, der øh, vi kommer ind i filmen også vi kommer ind i filmen der fordi øh, hun har ligesom samlet hele Norden og øh, det er en meget flot åbning hvor man ligesom får øh, bygget denne her middelalderverden op eller lige postmiddelalder er det øh, den, den er virkelig man køber den virkelig man kommer rundt i Norge og i Sverige og i Danmark man ser det hele ligesom men så er det jo altså at øh, han skal så giftes med en engelsk prinsesse fordi så er der en alliance med England og så kan tyskerne ikke røre Norden men øh, under jeg tror, og faktisk det er under, under øh, hvad hedder, forlovelsesfesten, der begynder der lige pludselig at dukke rygter om. Ja, de forhandler om, hvordan skal den der alliance mellem Danmark og England, ja. eller Kalifornien og England, ligesom, hvordan skal den se ud? Og så dukker ja. der altså pludselig det her øh, rygte op om, at der er hendes søn, som hun troede var død for fem, 15 år siden. Kong Olof. Ja, Kong Olof, at han ikke er død, og han pludselig er vendt tilbage. Og det gør han, han vender tilbage, og det sætter jo alt på spil. Hele unionen, freden, alt, alle alliancer er, er på spil lige pludselig, fordi at han dukker op, og han jo rent faktisk har ret til at være konge. Hvis han er den rigtige kong ja. Olof, fordi det er jo der, hvor spændingsplottet ligger, det er, er det en falsk kong Olof, eller er det den rigtige? Øh, fordi jeg ja, hvis det er den rigtige, så har det nogle kæmpe konsekvenser for, for alle implicerede. Og det er de ni dage i 1402 som øh, den her film ligesom tager udgangspunkt og det synes jeg faktisk er meget godt sådan øh, rammet ind at det, det ikke er sådan en fra fra fødsel til grav biografisk nej, nej, men film det, det er jo om Margaret den det første det handler jo så ofte i de her situationer om at finde en historie i et liv der er interessant hvor du så kan få afspejlet den person du gerne vil fortælle noget ja. og det lykkes her altså det det kan jo ikke altid være med Davos hvor man ligesom tager den fra fra fødsel <laughs> til grav men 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 jeg er meget interesseret i at høre hvordan hvilke forventninger havde du Inden ja, inden. men jeg var lidt i tvivl om, hvordan den ville gribe den, gribe den, så jeg var faktisk positivt overrasket over, at den ligesom satte sig selv den stramme ramme, ja. kan man sige. Øh, og så igennem øh, din i dage, ligesom for, for gi gi give et indblik i, i øh, hende som regent, hvordan hun var som, som et øh, menneske bag og øh, facaden også, og øh, de vilkår, hun ligesom havde som den der ene kvinde i hele det der stærkt mandsdomineret miljø, hun øh, omgiver sig i. Æh, og, øh, og så selvfølgelig også, når vi taler sådan en historisk film, øh, som koster mange penge, hvordan det ender med at komme til at se ud. Yes. Der er jo meget worldbuilding i det også, ja. ikke? Og det synes jeg må bare sige, den er fantastisk ud. Det er jo takket være Rasmus Hvidebæk's Øh, fænomenale fotografering. Ja, og så nogle, altså, nogle ret flotte effekter, fordi ja. der er jo også en masse visuelle effekter i spil, ikke? som, som, som bygger den her verden op. Men den, er, ja. den er sindssygt flot lavet. Jeg var så nervøs for Trine Dyrholm. Mm. Øh, I den rolle Og det, jeg ved godt, det er helbrød At øh, stille, stille ved den, Og du vil ikke øh. i tvivl, om, hun er en god skuespiller ligesom men, om. men når hun passede til denne her regentrolle Fordi jeg, jeg, hun virker ikke på mig Som sådan en royal Altså hun udstråler ikke royalitet og, men, men som, som, historien langsomt foldede sig ud, ja. så, står stod det mere og mere tydeligt, hvorfor er hun er blevet castet, og hvorfor hun er perfekt til denne her rolle. Fordi det er det der med, at hun skal være en powerwoman, men hun skal også pludselig, pludselig blive konfronteret med hendes moderlighed, som hun ellers har pakket rimelig godt sammen. Ja. Øh, og og det ved er det du hvad? Der også var interessant ved Dyrhams det der, at øh, hun har sådan nogle ting hun sådan altid gør ja. og sådan noget meget opspillet øjne og du ved sådan nogle gange. Øh, og, og her skal hun jo spille en rolle, hvor hun virkelig skal have stone face. Yes. Det meste af tiden, ja. hvor hun simpelthen i sin karakter ikke må vise følelser. Øh, og det synes det lykkes virkelig. Og det virker Sindssygt. vanvittigt godt her. Ja, ja. Jeg var meget imponeret over, øh, jeg kan huske sådan to tredjedel inde i filmen, jeg sad jo inde, Det tror vi så den i Imperial, og så den, jeg sad derinde ikke, og sad langt nede i sædet og var sådan helt, det er helt utroligt så opslugt jeg er. Jeg er fuldstændig ud af tid og sted, jeg er kun i denne her film, fordi jeg virkelig var spændt på hvad der skulle ske. Ja. Altså jeg anede ikke hvad der skulle ske. Der står i starten af filmen at den er inspireret af virkelige hændelser. Det er ikke du får det er altså ikke en Men historie, det er fordi, eller ikke. vi ved ikke noget. Nej, det er øh, fordi, man ved ikke hvad der sker, fordi nej. alle alle optegnelser for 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 den periode der er blevet brændt og og, og, så det er et stort spørgsmål. Hvem var den der Olof? Det her er et bud på det, og jeg synes, det er sindssygt godt bud på det. Men jeg vil så sige, fordi hele, altså historien i virkeligheden også er et mysterium, mm. så synes jeg måske, noget for løsningen af plottet er en lille smule ulendt fortalt ja. øh, i filmen mod slutningen, og det skal vi grøbe mere. Øh, det er den ene ting, som jeg synes, der er med filmen. Det andet er også, at øh, øh, i mine øjne, så ville den have haft godt af sådan en gennemklipning. Øh, der er simpelthen scenerne. Altså er for lange ja. ofte. Den vil have godt af lige at være igennem sådan en kuk, den kan vi lige kort ned, den scene kan vi lige kort ned, fordi det kommer til at virke, altså lidt for langt, når man sidder, og mange scener kommer til at virke lidt for lange, fordi de får lov til at stå. Ja, vil det være normalt, ikke? Så er jeg jo også øh, den første, der ja. er ude med saksen. Altså. Men jeg blev simpelthen charmed af den. Jeg var, jeg var med den hele vejen, og jeg synes virkelig, altså jeg er så overrasket over, at det lykkedes så godt at lave en så flot og stor periodefilm, fordi jeg har aldrig ja. set noget lignende fra, fra danske hænder. Der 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 virker så stort. Og det er som om, at vi er lidt kommet efter Norge. Norge har været virkelig gode til at lave sådan nogle mm. store, brede mainstream-film, hvor vi, vi har store, flotte billeder og sådan noget. Og det er sgu lidt, vi er ved at være der nu. Altså jeg håber lidt, det er begyndelsen på, på mere af samme Men samme ja, plan, vi, altså, jeg kunne godt tænke mig, at jeg også kunne have set det som en serie. Ja, altså, ja, ja. Den her ja, ja, kunne ja. godt have været en serie ja. i øh, otte afsnit aktigt, som man havde fulgt, og så kunne man have fået udvidet den der worldbuilding og set nogle af bi-karaktererne, ja. fordi der er jo fede bi-karakterer. Ja, ja. Altså, Altså der er Søren Malling som biskop, og oh. der er Morten He Andersen som øh, kong Erik. Magnus Krabber der som Magnus Krabber, Krabber som, som, øh, som svenskeren, svenske sparer. Nå, gud, ja, det er ham, da, den svensk... Sorry, ja, der er den svenske. Sorry, jeg blander ja. dem. Det er rigtigt, ham den ja. svenske. Han er også virkelig ja, fed. Ja, ja, præcis. Altså, der er jo virkelig fede karakterer og skuespillere ja. med, som man kunne godt... Jeg ville gerne have set mere, men øh, der er jo sådan noget... Der er jo sådan det danske svar på Game of Thrones. Ej, det ved jeg ikke. Det er populært at sige. Men ja, billederne er, er der. Det er fantasy. Billederne er der. Altså, ja. det, det, det er simpelthen så flot. Hvor mange stjerner skal han have, Jan? Ja, yeah. Hvad er du på. Hvad er du på? Yeah. Jamen, jeg blev ligesom dig. Jeg var fuldstændig draget ind i det der univers. Jeg sad bare og var helt opslugt øh, fra den fra start. Så øh, fem stjerner herfra. Jeg, jeg synes virkelig, det er et stort, flot, historisk film, man har fået lavet med en forrygende Trine Dyrholm. Ja, og jeg er fuldstændig enig. Det er fem stjerner, og jeg er virkelig overrasket. Jeg troede ikke, jeg ville synes, det var så godt, men det er virkelig, virkelig godt, og en flot, flot film. Jeg håber, der er mange, der kommer til at gå ind og se den, og den bliver et stort hit, fordi jeg vil gerne se meget mere af sådan noget her.